Hej, vi har fået tilsendt den her super lækre Carbon Defiant 2016 model fra Danish of Scandinavia til en test og for at lave et lille videoindslag. Og der er jo ikke rigtig nogen af dem her i faktisk hele Europa. Så vidt jeg er blevet informeret, så er det her den eneste. Så også fra Cut Edge Blonde teamet, vi var jo ellevilde for at få lov til at lave den videotest og få fingrene på den nye bue. Og den skyder rigtig lækkert. Nå, men jeg vil lige prøve at gennemgå nogle af de forskellige features, der er ved den nye Carbon Defiant. Den har selvfølgelig fået en helt ny riser, Carbon Riser. Carbon er lidt stivere end aluen, og den store forskel, synes jeg, det er helt klart temperaturen under vinterjagten. Der er absolut ingen problem med at varme en Carbon Riser op i håndtaget i forhold til en alu riser. Det er nærmest umuligt, og der er man bare dømt til at have kolde fingre, hvis man går rundt og pyrer sig med en aluminiumsbue. Rigtig lækker finish. Det her, den er ankommet i den første udgave her i deres nye farve, der hedder Harvest Brown. Jeg synes, den er super fed, men som I kan se her, mine udstyrsting, det er noget camouflage, noget Realtree, så man skal nok egentlig have noget sort camo til, eller noget sort accessories til sådan en bue her, for at det spiller 100. Den har ZT Zero Torque Cable Guide. Helt nyt til i år, der er benene, de er preloadet lidt mere. Det er nogle nye ben. I forhold til de gamle, så kan man sige, så sektionen, der går ind i limb pocketen hernede, den var meget mere lige, og selve flexet på benet, det kom egentlig mere i den sidste halvdel på de gamle ben på alle højdebuerne. Nu har de preloadet eller forspændt det lidt mere, det vil sige flexet er mere ens over hele benet, og du får en mere jævn spænding over hele benet, og får udnyttet mere spænding på benet. De er så gået væk fra deres airshocks, som de har haft de sidste par år. Jeg tror simpelthen ikke, at de har kunne lave et system, der var justerbart nok med airshock-systemet til de her nye Ultraflex-ben. Så de er tilbage i normale limshocks, som bare er presset ind imellem her. Og i praksis, altså, så giver det ikke den store forskel. Det må jeg sige. Det er en hamrende lydløs bue. Endnu mere lydløs end min gamle Carbon Spider. Og det skulle man ikke rigtig tro, de var også lydløse. Carbon Defiant har fået nye DFX cams. De er lidt større, og trækcyklusen er sindssygt fed i forhold til de gamle. De har tilføjet et kabelstop mere. Så der er nu 2 kabelstop, et på hver cam. Det giver selvfølgelig en noget mere fast backwall. Og ydermere så har de tilføjet et limb stop, som de kalder det, altså en stopklods, som går ind på selve benet, når man trækker. Og den er, hvad skal man sige, den er valgfri, om man vil den her. Jeg har ikke prøvet at trække den uden, men det er simpelthen så rock solid, den backwall, man kommer op i, at jeg tvivler slet ikke på, at den vil jeg bruge, når jeg får min bue på et tidspunkt. Men vigtigst med de nye DFX cams er nok, at man ikke skal skifte moduler længere for at ændre træklængde. Som I kan se her, så kan man simpelthen indstille modulerne. Der findes 3 cams, 1, 2 og 3, som går fra de forskellige træklængder. Det her, det er en 3'er, mener jeg det er, når den kan gå fra 28 tommer til 30 tommer i træklængde. Og der indstiller man det simpelthen bare på modulerne her, indbygget i camen. Og selvfølgelig flytter sin string stop samtidig med, den skal passe til den position, den står i, sådan at det ikke går fuldstændig smadret. Det er den korteste af Defiant, Carbon Defiant, og den er 31 tommer i aksel til aksel længde. Det udmærker den her ved, det er, at i trukket tilstand, så har du en helt ny strengvinkel. Du har så en højere aksel til aksel afstand i trukket tilstand. En Carbon Defiant eller en Alu Defiant 31 aksel til aksel, den har en træklængde med til en 34 tommer målskydningsbue. Og en 34 tommer Carbon Defiant Turbo eller Carbon Defiant 34 har en strengvinkel, der svarer til en 37 tommer
det har altså en helt revolutionerende måde at performe på i praksis. Så når man trækker dem, så kan jeg i hvert fald mærke i forhold til min gamle Carbon Spider, at nu har jeg altså strengen på næsetippen og i mundvigen, som jeg aldrig har haft før, fordi min aksel til aksel afstand og strengvinkel har været så kompakt. Så det er altså virkelig, virkelig en game changer, må man sige, med det nye. Vi vil gerne takke af fra Cut Edge Blunt teamet for muligheden for at prøve den her super lækre bue, inden nogen andre faktisk. Så skynd jer ned og få den prøvet. Aftale med Danage, hvornår I kan få den prøvet. Tak fordi I kiggede med. God dag derude.